står bare og kigger direkte op. Derfor når han klinger i hovedet, så bliver han ved at stå der. Nej! Han stiller sig bare stille og begynder at danse. Hallo og velkommen til den her video. I dag der spiller vi simpelthen Close Encounters. Og det er sådan en game mode, hvor man starter med en jetpack, og så er det eneste våben der er. Det er shotguns, og så er der sådan nogle ting, man kan kaste med, altså klinger, så dynamit og sådan nogle ting. Så vi starter med en masse normale games, ikke en masse, et par stykker, par normale games. Så begyndte vi at bygge skybases, og prøve at vinde med det, fordi det var altså, det er svært at blive skudt ned, medmindre man har klingers, så er det ret svært. Og så det sidste, så prøvede vi at spille kun med tags og ting, man kan kaste, men ikke nogen pumps og ikke nogen heavy shotguns. Vi fik et par wins sådan lidt af det hele, så det får I nogle clips af her. Men inden I kender rutinen, få en køn ind i itemshoppen, så er I fame dejlige. Og husk også lige at subscribe, hvis du kan gøre det, og like videoen. Og en sidste ting, det snakker jeg ikke om så meget, men jeg er begyndt at blive lidt aktiv på Instagram igen. Så hvis I har lyst til at følge mig der, nu er der mange, der gerne vil se mig med facecam, så kan I se mig på Instagram. Og jeg ikke vil bruge facecam. Ja, link er nede i beskrivelsen. Der er sådan en lige heroppe. Han nok. Han har heller ikke mulighed. Oh, det er ham der heller ikke. ID. Og der er også stinks. Er det din? Pump her. Nice. Er I mere her, er det ikke? Jo, der er en inde i huset. Og så er den ude foran, tror jeg, gør det ikke? Hvis jeg hører det ind. Jo, der er en anden, der larmer. Oh fuck, der er en der. Uff, for søren. Er det en bue? Er det jo min svæb? Jeg ved ikke, er der nogle valg af bue også? Ej, det får man ikke. Nej, hvor går det af? Åh, fløj ikke op i luften, fuck. Det ramte ham ellers. Åh, nej. Vi står for at skyde hinanden herfra. Ja, det er der ikke nogen måde til. Nope. Ramt 100. Ramt 50. Nice. Han havde minis. Han havde ekstra skjold. Fuck, han havde mange minis. Oh. Det var ikke minis. Jeg tager selvfølgelig ikke skade af dem. Jeg ender ikke med skjold. Basketballskin. En knocked. Ind i hården. Ja, en hernede. Jo. Kommer til sport. Ja. En mere nok hernede. Nej, han var lige hård. Nej. Han har intet lukket. Okay. Ja, ham er han har skjold. Og der er mere end en, så. Oh. Ikke med. Okay. Åh, kom her tilbage. Oh my god. Tak. Oh shit, der er et par stykker her. Comings. En nok. Hello. Han har samme skin som mig. Han har samme idé. Der er grapplers. Det vil se. Der er også en op på op øst, op på plushuset. Yep. Der er en grappler til dig. Skal der kraftet med stinket? Ja, det må man se. Han kommer nu. Han har skjold. Hallo. Endet liv. Nice. Han er på mig. En nok. Han er low ham herovre. Det er også. To nok. Nede ved. Kom op. Nice. Hvorfor der er kanoner med? Er der det? Det er kraftet med ikke close encounters, det her. Det er faktisk strange våben. Det er en pick for det. Det er noget ærligt. Det tager vi sgu da lige med. Ja, det er noget no balls noget af det der kønne. Ja,
Ja, man mister jo liv på vej ned. Watch me, kønne. Ja, I'm watching. Ja, yeah. Åh, nå, okay. Så er man bare lige professionel med kanoner og det hele. Ja. Oh shit. Hun er skyder. Det er nede dusty. Ja, vi skal op og have, vi skal have en base eller sådan noget. Nå ja, true. Vi kan ikke forsvare os her på jorden af. Vi skal bygge en rampe op til vores egen base, så vi kan få kanonerne med. Skal vi sætte os på idiot? Nej, det er måske ikke mit. Hvordan får vi dem? Skal vi den her med op? Ja, ja, ja. Okay. Lige der kanon. Ja, det, og det nægter den. For helvede. Jeg henter lige min kanon. Fish. Kom her. Jeg bliver uden kanon lige for nu. What the fuck, han var over mig. Oh my god. Kom her. Skål lige over på mig. Han er skaldet. Han nok. Han ser ingen. Han skulle bare ind. Mhm. Getting in, mate. Ja, he. Han. Jeg er ikke død, men han er nede i den boks dernede. Nå, der. Ja, okay. Han er inde i liv. Han er også bare nok. Hvad fanden? Lad os fanden, han kommer nu. Hold bort. Han lægger. Han kan se mig, tror jeg. Han er low. Han er nok. Bare en mere, der kommer eller andet sted. Det er en mere. Han er low, lige overfor mig. Er det ham, der bruger den her mere? Han er endelig liv. Han er død. Uff. Åh nej, vi får ikke kanoner med, gør vi? Ja, der er en lige her med mig. Uden skjold. En nok. Nå, okay. Det er selvfølgelig uheldigt. Nej, det er dårligt. Det er uheldigt, det jeg kunne. Ja, det er uheldigt. To nok. Så kom i. Nej, jeg rammer ikke. Kom on. Nej. Hallo. Han er død. Oh my god. Det er selvfølgelig heldigt. En low. Ah, fuck. Ah, det er nok. Blue. Skjold også. Han er nok. Han er så kun skud til mig. Oh shit. Jeg blev skudt et eller andet sted, tror jeg. Lige siden af. Han er low. Nice. Dead. Der er nogen over i taco. Der er en af ikke rammer ham i luften, men ikke længere. Han var der. Han er low. Han er low. Han er samme idé som mig. Vi joiner! Jeg blev, jeg blev shockwavet. Åh, oh, fedt. Åh, oh, shit. Okay, der er 3-4 hold her. Jeg kan høre nogen. Det er bare Saki. Jeg stod ikke noget, bare det. Uha, man starter med en grøn pump i det her. Prøv at tænke, hvis en fejl starter med en grå pistol. Det ville være meget fint faktisk til bygning eller sådan noget, ikke? Jo. Hallo, Botti. Luk mig i. Nu tog du lige masser af damage. Nej, nej. Jo, det gjorde jeg. Skål damage. Der er flere her. Ja, det gjorde jeg. Nej, du skal have råbet 5 op. Nej, jeg er der ikke. Skål damage. Nej, det er ikke mig. Det er ikke mig, jeg snakker om. Oh. Nice. Er hun død også? Ja. Yeah. Der er bandage hernede. Op med mig! Ramt god meget. Jeg er ikke nødt til at gøre det. Ja, han er bare på vej væk. Det er nede. Han er nok. En mere eller to. Low. Nice. Oh, heated.
Kan jeg få en minion at bygge mig op herop? Okay. Der var kun to. Han havde flere minis? Der var kun to. Åh, man skulle have en masse klingers med, så bare kaste ned i hovedet på folk. Jeg har stings. Ja, det er også godt. Jeg har en pistol. Hvad? Oh shit, det var meget glemt. Det kunne det godt være, at du havde fundet... Oh shit. Nej, ikke at der er en nede bag os, så han står både i stormen. Nej, wow. Han håbede bare, ingen af os havde jetpack. Hvor er han henne, ikke? Nej, der. Jo. Elias, for helvede, det er din lille griefer. Fordi det smadrer ting, ikke? Jeg der har mange match, fordi de går lov til at blive videre. Jeg har... Okay, shh. Nej, jeg er på floors. Det er fint, jeg har 400. Du er ikke meget højere op. Det er fint, Nuffy. Oh. Ikke højere op. No, højere op. Men det kommer land på sikken. Oh, jeg kan se boys. Hey, buddy. Jeg kan faktisk se hele mappet. Snor en dernede på at skyde os ud. Later, kom, mate. Og den er bort. Jeg er meget low på fuel. Eller kender du, Mads? Ja, jeg er 400. Så. Vi skal være, at vi skal have en større pigsakke. Der er to deroppe, tror jeg. Oh shit. Vi har den største penis. Episk sky battle fight. Jeg skyder ham ud! Jamen, jeg får ham. Så der mobber jeg ham. Der laver jeg den der. Men må jo skulle du kunne ramme derfra. Og så people. Åh, de har bare loot der. Kæmpe spilif. Oh shit! Nænder mig. I mean this! Jeg skatter ham for 6. Jeg spiller nu. Okay, hvor er det klart? Han er den eneste væk. Oh, når han inputter sig ud i stormen. Okay. Nuffy! Det er unlucky det der. Nuffy, for helvede. Jeg nokkede en, jeg ved ikke hvordan. For helvede, Nuffy. Der er en reboot van. Nej, ikke en zone. Nå, nej, det var mit kort. Ja. Fuck. Han er low. Han har fat ingenting. Han ser ingenting, nej. Og der er en tilbage. Han har lige bygget en kasse der. Han lavede et vindue. Later, mate. Han er nede under mig. Er den, som siger lidt ligesom de der Hot Rocks gjorde? Ja, to mand. Han har klingers. Ikke brug dem alle sammen, mate. Jeg tror, han gemte en til mig. Hallo. Eat it. Nej. Der rammer ikke en ting, men hvordan er han ikke død? Kommer. Jeg kommer. Han har lukket sig selv inde. Så der er en masse plads derinde. Jamen, det var en boks med siden af, tror jeg. Ja, det var det. Du står inde i mig, står her. Og der rammer jeg. Nice. Oh, really? Jeg ser ingenting, gør det. Hov, vi kan tage droppet her. Nej, der er nogen fyr kanoner op efter os. Oh shit, oh, shit. Shit. Hvor? Men er der på port? What? What the? Oh shit! Der er en i over. De kommer, ja. Der er også, de andre kommer også. Jeg har mange ting. En død. Nice, jeg har fuldstændig ingenting. Jamen, havde de noget? Ingenting. Ja, fuldstændig ingenting. Ja, jeg har brugt en flapper, ellers er der en anden her. Nej, han har ramt 100. Er der også grappler i det her? Ja. Er nok. Er det nice? Det er lige, der er nogen af dem der, der har nogle mats. Fuck, de højt op dem, der skyver sig lige over os der. Åh, oh, shit. Jeg kunne godt lide, der var sådan... Hopper ned, hopper ned, hopper ned, hopper. Åh, shit. Jeg tror, det ligner mig, der. Ja, han kommer ned til dig, Nuffy. Så er det din. Det er han ikke. Han troller. Jo, ej, Nuffy, der har mig nu. Ej, Nuffy. Det havde jeg ikke. Det skal du aldrig tro. En eller to. Større sammen, ja.
Og der er kæft, man kan ikke køre noget med jetpack der. Åh, for fanden, han sidder lige der. Åh, oh. Der er en mere. Var det mig, du skød efter, Sakke? Nej. Var det egentlig den hemmelige kiste, du fik den der dobbeltbørn, Sakke? Ja. Ah. What? Er der Minecraft physics her? Yes. Spil det med det, eller? Hvorfor er de stadig ligner de højere der? Ja, det ligner det. Men busken er stadig på, what the fuck? Oh! Hey! Oh! Hit down! Oh, bare stop, han ikke lander på os. Nej, han lander på lige bag dig. Hvis de ikke lander med jetpack, så var det helt nok. Ikke nok. Vi gør sådan mere. Jeg trækker mig. Ja, jeg sætter. Bare blive stående i dig, hvis du kommer ind til dig. Hvor er jeg gammel? Ikke om den ene, så tror den anden fandt ned. Ja, han er her. Jeg kan ikke skyde, ofte kan jeg rammer ingenting. Han lød, nej. Kan I få Luffy med? Hvor stadig den er for stor. Bananen, han har sægt med meget plads at gå på. Nemlig. Som man siger. Men når dynamitten er landet egentlig? Ja, det tror jeg. Hvor lille skal den blive for? Okay, den bliver godt ved med at rykke sig. Den holder tror, vi skal bygge, stille den her, så rundt. Og vi skal bygge lidt længere nedad, så vi nemmere kan ramme. Ja. Tror vi skal lidt bedre, ja. Nej. Det er sjovere, når vi skal... Ellers må vi bare hoppe ned i hovedet på dem alle sammen. Okay. Så det er det kogent. Og så ingen af os må bruge jetpack. Åh, oh, shit! Jeg håber, han ikke bokser for meget. Det, altså, han har ikke bygget en eneste ting endnu, så det tvivler jeg på. Jeg har bygget lidt, men det er kun ikke sådan ovenover sig. Ja, men jeg tænker også, at han godt kan regne ud, at vi ikke rigtig kan ramme ham herfra. Skal vi prøve nu? Kaste noget ned for ham? Ja, jeg prøver. Oh, shit. Hvor fanden? Han skal herud af. Men jeg tror slet ikke, det er altså det rører slet ikke derned, tror jeg. Jeg har ikke set nogen af mine stinker dernede endnu. Åh, oh, den rammer ham. Ja, prøv at se, hvordan han tager ud i solen. Hey! Kom jeg igen, Emil. Og jeg får killet. What the fuck? Hey! Bang! Der havde jeg dræbt dig en Uffe, hvis det var, at jeg kunne gøre team damage. Det er jeg glad for. Ja. At man ikke kan. Og det er vi andre også. Rigtig meget, faktisk. Vi skal spille skydespil, ikke? Jo, vi skal Det er close encounters. Men han er ikke så glad for creative, som dig, Nufi. Close encounter. Ja, så du har en jetpack, og så er det kun shotguns. Jeg skal lige gøre det, jeg kalder fucking helvede til. Du skal lige... Hvad var det nu, det er det, jeg her? Det er så sindssygt. Det er så sindssygt. Ja, du prøv at kigge på mit skjold lige om lidt, så må vi se, om der er bedst, at du også tror. Så er han der freak. Open up! Øj, hvem er det, der gør det? Hvem er det, der gør det? Det er mig! Han er 30 UB, selv sagt. Der er ingen over. Du er på gaden. Kønne, der kommer nogen på dig. Ja, jeg skal lige her. Han har ikke nogen over shotgun. Han er død. Hvad er han? Han er død igen. Han er i hovedet. Han er dog. Han er i hvert fald ikke død. Så det var nok løgn. Jeg kommer ikke mere. Han er også vidt. Der er ikke mere. Det var fedt det der. Det var fucking fedt det du gjorde der. Og jeg skød dig den anden vej, eller hvad? Ja, et par stykker endnu, okay. Hvorfor? Oh my god, synes det er en anden person, der skød ud til 30 hundrede. Hey. Oh shit. Der er en der lukkede mig med loot, mand. Padler fra Asia, og så kommer jeg bare derover, og så. Han er inde i huset. Nej, hjælp mig nu. Kønnet, skænd ud med kønnet, det mener du. Ja, var jeg ikke lige ved dig jo. Oh my god, du mener du, jeg kunne se dig hele tiden. Du står og kigger på mig hele tiden. Nej, jeg gjorde ikke. Du kunne se mig hele tiden, jeg står og kigger lige på dig. Prøv at, skal jeg bruge den der respawn-vane, eller skal jeg ikke? Hvad er det for noget scam, det her? Ej, ja. Er der kun shotgun, så er det derfor, jeg kunne finde shotgun. Det var det, jeg sagde til start med, men ja. Du dø. Han havde jeg ramt ham lige. Det er typisk, ja. Det er en klassisk kønne. Var der flere, eller var der bare en? Ja, han var nok. Hans mate kommer nu. Ja, vi skal lige have dig med. Gucci-flam. Ja, jeg kommer til dig, Frik. Hvor mange er der på dig? Okay, de kommer på dig. Der er en med. Fuck, de er fast. Ja. Okay, det er helt livet. Der er et nice. Skud tilbage, så er en mere. Ja, jeg klinger. Han ved ikke rigtig, hvad han laver ham her, tror jeg. Ja, men jeg har klinget. Ja, så er der en mere.
Vi kan nok godt gøre. Jeg vil heller ikke gøre det over. Okay. Han er lige her nu, han er død. Very nice. I don't know what I'm doing either. Lad det nok kaste med. Oh shit, vi skal rykke os. Free camp flytter sig ikke rigtigt. Okay. Okay, der var jo helt højt der. Spillet, men jeg skulle tilbage. He back. Jeg er tilbage i spillet, men jeg sidder lige og snakker. Ja, der var nogen af det, der prøvede lidt meget der. Det var ikke lige klart. Kommer en her. Jeg er også en herude. Jeg rammer ingenting. Oh my god. Du bliver død for længst, mand. Hvad er det lige? Hvad skal jeg gøre? Ej, jeg er over på din A-stager. Han er low. Ja, jeg drikker lige hurtigt en shield. Jeg har med bare ingenting. Så er det der. Har du? Ja, han er død. Du skulle nu til at spille min online ven, og så laver jeg den der på mig. Jeg tror, det er det nemmeste game mode ikke at bygge i. Åh, nu ved jeg, hvordan Jesus har nadet det. Han var alene. Sådan der blev. Fint nok. Han skal lige... Han er løb. Jeg rammer ingenting. Wait. Der er en derude. Kom ind. Kom ind i stormen og løb. Hvad er den anden nok? Vinkel. De har noget, man kan kaste med. Ja. Vink lige til dem, Saki. Jeg står og vinker. Kast for os. Ikke langt nok, men... Ej, nu står de alle sammen vinker. Saki, I er lige med. Ja, to, tre af dem gør. Og så lige de går i synkron. Ja. Nå, vi bliver spist. Gør vi det? Ja. Ah. En virkelig low. Han er nede med mig. Ham der, han har slet ikke brugt sit, sin hjælp, ikke? Er du bare helt nedkørende? Ja, jeg støtter her mig. Der lå han en bag mig også på en hård måde, ikke det? Jeg vil hade også, hvis jeg var dem. Ja, kom nu ned. Det skal være så kedelig, altså. I kan da bare komme herop. Det kan de egentlig godt jo, hvis de har nok mats. Altså bare bygge sådan, og begynde at bygge op af. Nej, vil du ikke? Altså, okay. Med, vi... Det bliver meget mindre. Fucking ad, mand. Men de begynder bare at bygge sig ind under, tror jeg. Mate, vi har ikke noget rige med. Det kan godt blive mindre, Nufi. Okay, nu er vi ved at være der. Nufi. Det kan ikke blive mindre! Fuck! Ej, Nufi. Oh, jeg skal også ned! Okay, ja, kom ned! De lurer rent, hvad sådan er taget ned. Er det noget lort, faktisk? Jamen, jeg tager deres tag. De bowler. Ned til dem. Ned. Bang! Nemt! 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 Absolutely nemt! Det er godt call af Nufi, han lige vælger, hvornår det er, I skal ned. Ja, så der kan du se, ikke? Der er jeg rutineret her. Sandt, jeg kan faktisk alt for tidligt. Rutineret fedt spiller. Jeg har ikke brugt din tag endnu i det her. Det har jeg faktisk ikke rigtigt. Åh, er det tag og tag tid? Er det tag only? Okay. Ikke, kan vi gå fra. Så er det gælder, når man er Skybase og bruger alt andet end tag. Ja. Nej, jeg sagde her med mig. Det er stærkt, det der køb. Der er ikke med skjold. Han har en pump. Han vandrer på mig med. Det er selvfølgelig ærgerligt, at vores eneste våben dør. Han har en pump. Oh my god, han er en pump. Dårligt til at finde en tag, når der ikke er en tag lige dernede, du er gået forbi, kønne. Fuck. Har du en, kønne? Nej, jeg havde ikke. Jeg kunne ikke se den der. Jamen altså, er der en i overskud, spørger jeg? Ja, der er en i overskud, ja.
Ja, den havde spillet. Er der da heller ikke en fucking fis, mand? Nope. Der er der nogen, der er to Rotex herinde. Jeg ikke vinde den der bygning. Nej. Men Kønne, det burde du jo... Der, hvor jeg har jeg troede, du der Nufi han landet, så tænker jeg. Nufi har jo ikke engang været her, det var det, han sagde. Kønne... Nå, ja, det er sgu da rigtigt. Nu, Saki, nu er en dum igen. Nå. Nu er en fucking dum igen. Så dum er han. Ja. Okay, er det. Tak. Næste. Jeg er bare en lille dum jude. Jeg kan ikke gøre for det. Og det er du. Og det er jeg. Jeg har hjælp med minis, hvis der er vi nogensinde får brug for det. Okay, fedt. Jeg har 6, så vi er godt stacked op der. Jeg har 0. Lige på det punkt, der er vi stacked. På våben, knap så meget. Der er vi tagged. Ej, nu er det dum igen, Sam. Det var lige til sådan en kovad joke, som nu jeg skulle kunne finde på at lave. Tak og tak. Jeg blev lige ching. I det et. Nice, det er min klinger. Oh shit, så er det ikke på mig. Oh my god, den gør bare ingenting. Jeg har den flæk. Og alligevel så den bare nærmest. Tag attack. Kæmpe tag attack. Jeg skadede 127, hvordan fik jeg ham ikke? Jeg skadede også 130, men tror jeg ikke. Jeg ramte ikke med en klinger. Jeg bare skadet. Var det ham der ramte med en klinger? Det var ham der. Åh! Den er for sindssygt, taggen er OB. Fik vi alle med en. Tror du en stak af? Jeg overvejer virkelig meget at hoppe ned på. Man kommer op til? Nej, okay. Nej, de kan ikke komme her. Nej, det er sgu langt tag attack, det her. Jamen, hvis du så zoomer, hvis du højreklikker først, så er det meget bedre. Kan du ramme hele map? Kan man ramme en damage, så skal vi ramme 200 gange. Ham der er close. Jamen, han er på en skane. Ham der, han er ved. Op tag, ja, OP. Ja, begge to ved. I nok. Tagen er mega OP. Vi burde jo faktisk gå ned og finish den. Ah nej. Nå, de er døde. Nå, de er finish den. Nå, jeg er selvfølgelig døft. Ah, der er en eller anden nede endnu. Nej, der... Ja. Hvis der er en begynder at wrestle det åbne, så... Jeg har jo stinks. Oh my god, Nufi, hvor er du bare nederen. Så kom, hvad ved I? Så kom. Hey, wait a minute, der er en på vej op. Der er en på vej op. Wait, what? Gå nu ned, mate. Klinger er god her, tror jeg. Er det lige ramt i ham? Nej, han går ned. Vores bil. Jeg har dynamite her. Leaf! Later, man. Det er 1 mod 1, og det er 3 mod 1. Åh, din hættel. Vi kaster bare alle vores utility ned på ham. Og så jumpen. Han står bare og kigger direkte op. Derfor, når han klinger i hovedet, så bliver vi med at stå der. Nej! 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 Han bare stille og begynder at danse. En klinger på 130 meter, det må næsten være verdens længde. What the fuck? Vi har en contender, boys. Er det ikke bare en boy? Okay, det er bare en bot. Ah, der er også nogle flere, ja. Okay, han lejede bare bot. Okay. Det er en virkelig low. Oh, fuck. Shit. Hallo. Åh, shit. Virkelig folk bliver forvirret, når de ser vores inventory. Ja. De bliver meget skuffede. Og hvor tager han den grønne? Eller den lille guldpump der? Han har en grå tak. Ja, jeg lever her. Det er ikke fordi, jeg indhenter zonen lige nu, kan man sige. Godt, vi skal til at dreje, eller så tror jeg, dør også. Der er nogle andre, der kommer op. Rock. Fucking ill. Jeg har intet, der kan smadre hans ting. Jeg kan gå ind og smadre min pickaxe. Jeg har klinger, men jeg skal ind i zonen for at sætte dør. En tredje dør, ikke? Nej. Nope. Ja, han har fundet ud af, at han skal bevæge sig hele tiden. Ja, tak, stå stille. Der kommer en mere på os. Ja.
don't know. Han er så i hvad, han er stadig. Okay, jeg blev skudt i luften. Kender du? Oj! Ja, det var. Han lærer mig. Burde man lande på den? Burde man lama på den? Lama på den. Jeg tror, jeg lama på laman. Du er ude i midten. Ja, jeg siger. Jeg ramte en. En gang. Det var det. Jeg vil løbe ham nede. Han går ind til dig. Ja, jeg er død. Nej, det er ikke. Jeg stinker. Han er også død. Nice. Der er to. Der er tre. Jeg kaster stinks. Så kommer squat bare. Fint nok. Oh shit. Oh shit. Jeg så ham ikke engang, før han var der. Oh. Jamen, jeg kunne møde eller andet. Han midter op lige nu. Nok en. Kan vi få Nufis lige med? En nok. Der er nu mand. Ja, faktisk det går mere. Ja, nok. Og giver en kokos ned, kun 5. Ja. What, det ser mærkeligt ud, hvis man bruger en jetpack, når man har brugt en kanon. Ej, what? Så får man bare boost på, hvis man fortsætter med at snurre rundt. Hvad? Hvis du bruger en kanon og skyder ud af den. Okay, ja. Og så tager jeg bare 1000 fall damage. Okay. Jeg ramte af med dynamit. Fuck, den skader meget, tanken. Som konstant, altså det er ikke sådan, at man bare lige laver... Okay, nu laver den et problem. Men der var de døde. Er der ikke meget liv? Okay, tanken er så god på afstand også. Den er meget god, det er det, jeg siger. En nok. Don't sleep. Don't sleep on tank. Den er lav, nice. Få en sidst. Jeg kan sgu høre, om den lige når det. Den trap, men han skalede mig, han har en bomb. Han er bare født. I'm getting in! Hey, det gik jo Aussi. Og den er lige... Got him. Okay, drop lidt skud og så. Jeg går ud og lune. Prøv at lune. Skal vi se? Han er herovre. Så måske den bliver bare ved med at bygge. Kom, kan. Altså, det er godt, det var det her game, jeg kunne ud på, mate, ikke? Åbenbart ikke. Han er der. Chris TV, Mr. Savage. Okay. Der er også en på vej, hva'? In this. Absolutely in this. Jeg vil gerne sende... Fuck, jeg gav. Jeg gav ham det 73, uden at sikre jord. Taggen er lige mig. Taggen er det bedste våben, lad være med at sige det, ikke? Det bedste våben. Klar. Ej, den riff. Jeg kan vi få meget ud af den. Det er kæmpe dumt det her. AIE. Den tækker fucking meget. Jamen ikke. Ingen af mig. Ja. Oh, I'm getting in, mate. Okay, de er begge to her. Den ene er skadet for alt skjort. En nok. Den anden er tød. Nice. Så nåede jeg lige pludselig sikkert dø. Kæmpe yeet. Kæmpe yeet. Kæmpe yeet. Do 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 do.